skræk. Jeg ved med, at der engang har boet et hulepinsvin herinde, som jeg hedder trækken. Svær hold. Hvad var det? Så du prøver at skrække mig, hva'? Skal det alle døde? Dyrkald! Nå, det var bare ude. Jeg lige nu lidt med den øg til at... Hvad det er? Hvad delen er det? Nej, jeg prøver lige. Den brænder! Mia! Fuck, en pil! Det gør ikke noget. Fuck, en dum hest! Au, det gjorde ondt! It's raining pile! Hvor fanden, it's raining pile! Det er godt sådan. Hvad skal du nu sådan? Jeg flyver sådan. En grøn mand. Et fabeldyr! Jeg tror, det er et meget fabeldyr. Jeg har allerede alle mine fingre, så det er sådan. Skal vi se. Tåren har lykke. Fisk! It's raining men! Hallelujah, it's raining men! Så kan du lære det. Så et bevis for den. Du skød min bror. Haha. Lige halsrøret. Så kan du lære det. Jeg gav dig bare en skalle. Duk. Så på det lille svin. Nej, ikke igen. Jeg vil ikke færdig ind, det gør så ondt. Det styrer du ned. Kom med mig, Harry Potter.